Udsigten er, at vi skal lave vores. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den anden. Et nifoldigt leve. Vi demonstrerer for demokrati i deres land. I anledning af dronning Margrethes 40-års regeringsjubilæum. Direkte her fra Amalienborg. Ulla Terkelsen i det første live-interview nogensinde med hendes majestæt, dronning Margrethe. God aften, deres majestæt, og mange tak, fordi vi måtte komme. Det er jo det første live-interview, så det er jo sådan lidt historisk. Og anledningen er selvfølgelig deres regeringsjubilæum. Tillykke. Mange tak. Hvis de skal se tilbage på de 40 år, siden de stod og frøs på balkongen på Christiansborg Slotsplads, hvad har forandret dem? Ja, altså, tiden forandrer jo os alle sammen, når man bliver jo ældre. Måske, at man bliver i hvert fald mere erfaren, når man bliver klogere, det er så en anden historie. Men jeg kan jo godt se, at der er sket meget for mig selv, også ikke helt bortset fra, hvad der sådan i øvrigt er sket i verden og i Danmark, i hele samfundet. Men med de år, så har jeg jo også set, at ja, jeg har jo også fundet mig til rette, kan man vel sige, i mit job, i den stilling, jeg har. Og efterhånden så er mine dengang meget små drenge blevet 2 voksne unge mænd og selv familiefædre. Det er i hvert fald der, man i hvert fald ser, at tiden forandrer sig, og at det udvikler sig, når man ser sine børn og ser ovenikøbet sine børnebørn. Deres majestæt, hvordan har danskerne forandret sig? De sagde store forandringer har fundet sted for. Hvordan har danskerne forandret sig? Jeg synes jo egentlig ikke, at danskerne forandrer sig selv så vældig meget. Jeg tror, vi er egentlig nogenlunde de samme, som vi var dengang. Men der er mange ting, som alligevel er anderledes i dag, end de var. Der er en teknologisk udvikling. Der er mange forskellige ting, der selvfølgelig har forandret sig. Tiden har jo langt fra stået stille. Ikke for nogen mennesker. Men jeg synes alligevel, at man siger, hvordan er danskere? Jamen, jeg synes faktisk, at danskerne er, som danskerne plejer at være. Egentlig. Men der er globalisering, der er kvinderne ude på arbejdsmarkedet, der er imperier er faldet, Sovjetunionen er væk, der har været nogle meget, meget store dramatiske forandringer, men så er der ligesom en institution, som der sådan den der forandringsflodbølge trak sig tilbage, som er blevet stående, og det er det danske monarki, det er uforandret. Ja, det mener jeg altså faktisk også der. Hvordan kan det være? Jamen, altså nu hænger det jo sådan sammen blandt andet, at vi i Danmark, som i de fleste andre monarkier, i Europa har den tradition, at man bliver siddende livet ud. Og mit liv har altså foreløbig varet så længe som til, at jeg snart er 72. Og det giver naturligvis det giver jo en konstant faktor, at statsoverhovedet er den samme. Selvfølgelig ser jeg ikke ud, som jeg gjorde, da jeg var knap 32, men det er jo dog alligevel den samme person. Men altså, hvis man tænker på, hvordan der sådan er kommet lighedstanker og medbestemmelser og en hel masse ting i løbet af de 40 år, så står der stadigvæk 10.000 af mennesker på Slotspladsen og tiljubler dem. Er det ikke et form for paradoks? Det ved jeg jo ikke, om det er, men det er en ting, som varmer ganske kolossalt, og som gør mig meget glad og rører mig meget, hver gang vi har en fødselsdag eller en anden særlig begivenhed, og vi går ud på balkonen, og jeg ser, at der er så mange mennesker, som kommer hele vejen ud til København. Eller ikke til København, men altså kommer hele vejen ind til Slotspladsen. Men deres majestæt, det er jo ikke Slotspladsen som sådan, selvom det er meget, meget smuk. Og det er jo ikke en institution, folk kommer for at tiljuble. Det er jo nogle mennesker. Jamen, altså, jeg synes, det er meget svært at bedømme sig selv, ved I hvad. Det synes jeg ikke, man kan. Jeg føler, at jeg egentlig er lidt utilbørligt. Men de må have gjort noget rigtigt. Det har jeg måske nok så. I hvert fald ikke jogget mere i spinaten end strengt nødvendigt. Når man tænker på, hvordan deres liv er, hvordan de bliver iagttaget, lige så snart de forlader
privatsfæren og går ud i det offentlige rum, så bliver de analyseret, deres tøj, deres hat, om de siger, hvad de siger i nytårstaler. De er under konstant observans, der er konstant mandsopdækning for at iagttage dem. Ja. Og de aldrig har haft lyst til at sige, at nu går jeg ned i Amaliehaven, tager en speedbåd, og nu stikker jeg af. Nu kan jeg ikke holde den der fantastiske opmærksomhed og den der kontrol. Jamen, nu skal man jo ikke glemme, at det er jo de andre, der oplever, hvor meget opmærksomhed der er. Det, som de ikke oplever, jeg har jo masser af frirum, samtidig med, at jeg måske bliver observeret. Altså, er jeg ude i et officielt ærne, så er det klart, at man bliver observeret. Det skal man jo også. Det er også derfor, man er ude i et officielt ærne. Men er man ude privat, altså på den måde, at man selv går i byen, for jeg absolut gør en gang imellem. Ikke så ofte, som jeg gjorde tidligere, ikke så ofte, som jeg gerne ville, men for jeg synes, det er svært at nå det. Men gør jeg det, ja, så står folk jo ikke og hører eller kigger nysgerrigt. Altså, de lægger mærke til, at det er mig, og nogen siger måske dag eller hej eller et eller andet. Og en gang imellem kan jeg høre, at hvis de oplever, kan se, at der står nogle fremmede, nogle udenlandske turister, altså siger, that's our queen. Og det foregår altid på en meget diskret måde. Jeg føler, at jeg bliver langt mindre, hvad skal man sige, jeg føler mig ikke overbeglået, rent udsagt. Sådan som jeg tror, man måske ville føle det i visse andre lande. Men